sånn første dag, og folk sånn litt random. De litt under byen. Vi har jo kørt hele natten og hele dagen i går. Er I ikke glade? Kasper, han har været party-warty. Jeg vil gerne lige hen på den bakke, jeg stod på allerførst, og så øve lidt frontside. Det er jeg gerne lidt. Har du nogle ædder på det, her i verden? Dog is down. Dog is down. Hvad synes du om det, Kasper? Hvad er for noget? Det der. Lige pt. Er alt for koldt. Men ellers er det fedt. Men har vi jo sikkert lige Anne, dog er lidt til højre for dig. Alexander. Alexander. Han er på vej lige bagved dig. Recording.
er lidt dårligt vejr i dag. Vi kan ikke gøre noget som helst. Okay, ja. Vi bare vælte ind i et skur, og så bare sten. Hvad? Vi kan gå. Hvorhen? Videre ned. Ej, det var jo det ondeste. Jeg troede, at der ikke var det. Men det var det ikke. Go, de grabber. Du er ikke smart. Ja, go. Jeg går ud ikke for luft. Så læg din stave her. Jeg skal nok tage din stave. Det hjælper ikke noget. Hjælper det ikke, at jeg tager din stave? Okay. Nå, okay. Jeg er helt fladmast. Nå. God dag igen i dag. I dag, som er en man kan ikke se så meget. Der er rimelig tåget. Det er helt sindssygt, det her. Crazy monkey. Det er rabber, der er vildt. Det er sindssygt. Jeg må hellere efter hende.